Jeg optager. Fordi ham der er så. Ej, der er to. Nej! Jeg er lidt for syg, hvad er det der? Mand. Døj! Hey, ja, nu døde jeg. Ja, det var i hvert fald. Hvor du er? Nå, du er her. Ej. Ej, vi skal restarte igen. Okay, vi får altid sådan en dårlig start. Vi får smadre den. Ej, drenge. Der er en bag dig, der er en bag dig. Hello, bitches. Hey, jeg skal være en anden en. Du kan jo slet ikke opvære monster truck, men jeg skal være en anden en. Drenge, helt ærligt. Jeg skal være en sandwich. Jeg skal være en sandwich. Fy for satan! Kille op på væggen! Kille op på væggen! Kille, prøv at kigge op på væggen! Derovre! Over i hjørnet! Over i hjørnet! Op! Sandrails! Ja, vi skal være sandrails! Vi skal kæmpe på det. Det er noget, vi gælder at syre sig. I ved godt, jeg optager, ikke? Du ved godt. Fancy eftermiddag. Okay, drenge, kom nu i gang. Okay, Benny, der er to med Maxis, der prøver her. Det må gøre ondt. Jeg smadrer øjnene her. Er du? Ej, okay, hvad fanden skete der? Ja, Mathias, det var seriøst ikke meningen, det der. Okay, der er bare 2 minutter nu. Jeg synes vi har altid ofte svømmespads. Godt der. Hey! Jeg kan godt lægge den her på YouTube. Smid nu. Den går der væk! Nu kører jeg galt, fordi det er slet ikke noget. Jeg prøver at køre efter det her, men det er bare fordi det er sådan en dårlig stil. Jeg tager altså lige monster truck. Okay, så tager jeg. Okay, jeg er bare en trophy truck. Ja. Og ikke monster trucks. Ikke monster trucks. Kan bruge noget. Nej, bare de der MX. Golfkart, nej. Ja, golfkart. Det her. Oj, hvad? Det er lidt smukt at se, hvad det er for film. Ja, det er fuckfinger. Wow! Nej! Død golfbiler! 3 minutter nu. Jeg aner det. Jeg har seriøst ikke nogen kontrol over det. Det er golfkart, mand. Ej, der er golfkart. Ja. Jeg så først. Kom her, golfkart. Det kan gå 80 km i timen, og vi er stadig bag os. Ja. Og den anden. Nej, det kommer du fri mig. Jeg er nummer 1. Jeg er nummer 2. Jeg er nummer 4. Fuck, jeg hader det så godt. De er trophy trucks er bare lort. Jeg skal lige hurtigt være noget. Nu skal jeg spørge. Ja, det kommer lige. Jeg skal lige løbe. Helt ærligt, Mathias. Det er bare 4 minutter nu. Du kommer monster trucks. Nej. Jo, vi skal. Fint. Skal vi? Ej, Kille. Ej, godt Kille. Det er rigtig sjovt. Jeg sidder sgu lige her og optager, ikke også? Jamen, det er ikke nogen video, så
Mathias. Prøv lige at se, vi sidder bare med sådan nogle giganto. Kom så, monster truck! Monster truck! Poacher! Ja, jeg er seriøs. Jeg skider snart i buks. Ej! Det er så tæt på! Det er så løs. Det er så... Ej, jeg gjorde det. Det er de nemmere at kontrollere, mand. Det er nemmere at kontrollere, men bare tanken om, at der er en monster truck lige bag dig, får dig til at skide i buks. Ja. Kælder, kommer du ind i fodbold i dag? Okay. Er der ikke det? Nej, det er mig. Nå. Prøv lige at se, hvor langt bag de der monster trucks er. Nej, stop. Prøv at se, hvor langt bag monster trucks er. Nej, fuck det. Hej, Mathias. Det er en freeride, hvor du ved. Øj, den værste er helt derovre. Der er en barn. Var det tv'et? Ja, det var tv'et igen. Øj. Okay, vi siger tak for nu.